Vi har valgt den musikvideo med sangen, der hedder Ikke Nu, Ikke Nat, som er skrevet af Burhan G. Og det er også ham, der har lavet musikvideoen. Sangen er udgivet den 7. oktober 2013. Det er en lyrisk musikvideo, fordi kvinden i videoen ikke optræder eller fortæller en historie. Til gengæld er hun meget smuk, og generelt er klippene meget smukke. Ja, der er rigtig mange kunstneriske scener, for eksempel ved 14 sekunder, hvor man ser nogle firkløver, to blomster, som symboliserer to personer i et parforhold, og så firkløverne symboliserer, at lykken den er ved at flyde væk fra dem, som man også kan se, når man afspiller klippet, så man ser, at den flyder væk. Igennem hele musikvideoen følger vi en halvnøgen dame. Vi har lavet en ydre personkarakteristik af hende. Ja, for det første er hun halvnøgen, og hun har pandehår. Hun har mørkt langt hår, og så har hun lidt asiatisk udseende. Hun er meget slank, og hun går sådan lidt som en balletdanser. Hun laver også yoga på et tidspunkt, hvilket også sådan, giver mere til den der balletdanser. Symbolet ved 52 sekunder her. Der ser man de døde blomster igen, som kan symbolisere kærligheden og død. Herovre i hjørnet kan man se de døde blomster, og så ved 1:57, så skal vi finde det. Der skal vi se, om den gider finde det. Er der nogle døde firkløver, som kan symbolisere, at håbet er dødt. Så skal vi finde det. Der oven på bogen her, ved siden af der, hvor at disken med, hvad for en sang det er. Og så var det 4:27. Kan vi se. 4:27. Helt herinde ved slutningen. Der ser man så birkløverne igen. Men der er de så ikke visne ved, hvilket kan symbolisere, at håbet er tilbage. Men igen så er de væk fra de her to blomster. Så det er ikke håbet for parforholdet, der er tilbage mere. Det er håbet for hende selv. Generelt så foregår videoen i et meget stort og rodet hus. Hun er meget ensom i huset, der er ikke nogen andre mennesker. Og det med det rodet, det kan ligesom afspejle, at hendes sind er rodet, eller at hun bare generelt har en rodet personlighed. Mere i sådan overført betydning. Og der er mange gamle ting i huset. Der er kassettebånd, som var en ting i 1970'erne til 1990'erne. Man ser ikke rigtig nogle nye ting. Der er også en tavle, og så er der gamle komfur og køleskabe. Og så på et tidspunkt læser hun, og det gør hun flere gange, læser hun en bog, der hedder Den Forbandede Ungdom, som er fra 1951. Det gør hun blandt andet ved 1:12 ligger den der. Det står så på engelsk, men den er også oversat til dansk, hvor den hedder Den Forbandede Ungdom. Men nogle af de få nutidsting, der er, det er blandt andet, at hun har mange forskellige sokker på, og i starten har hun sådan nogle prikkede mesh sokker på, og det havde de ikke i gamle dage. Det er en meget moderne trend. Ikke nu, ikke nat betyder, at han ikke vil stoppe med at elske hende nu, men måske han kommer tættere på i løbet af musikvideoen, fordi at der blandt andet er to fly, der skiller sig ad. De bliver set flere steder i musikvideoen, og til sidst så skiller de sig så ad fra hinanden. Musikvideoen er meget kunstnerisk og nærmest modelagtig eller fotografisk. Det er enormt flotte billeder, men de hænger ikke særlig meget sammen med musikken. Normalt vil jeg tro, at Burhan G's musikvideoer var meget mere noget narrativt med en kærlighedshistorie, for det passer godt til hans image som lidt af en flødebolle eller charmetrol. Men denne musikvideo er langt mere lyrisk, hvor man selv skal tænke og finde sammenhængen. Så er perspektiveringen, så minder den lidt om Katinkas To Veje musikvideo, hvor det også er noget om kærlighed,
Og den, den har også meget i samme sådan farve palet, hvis man kan sige det sådan, fordi den er sådan kold farve, ligesom den her, og så har også meget sådan kolde farver i sig, og den handler også om kærlighed, eller knust hjerte, ulykkelig kærlighed. Yes.